Hvad så boys, velkommen tilbage til endnu en video på Crafts FC. Og FC er præcis det, det skal handle om i dag. Fordi det er den, for mit vedkommende har det altid været, den største tid, det største højdepunkt på hele sådan cyklusen af FIFA / EA FC. Og det er nemlig Team of the Year. Så vi skal sætte vores Team of the Year i dag. Jeg skal lave min afstemning, og vi kan se det på skærmen her. Jeg er inde på EA's hjemmeside, der er selvfølgelig link til den nede i beskrivelsen, I selv ind og lave jeres afstemning. Og jeg tænker, at vi selvfølgelig gør det med mændenes Team of the Year, fordi jeg synes, det er cool, at de laver kvinder Team of the Year også. Problemet er bare, jeg ser ikke kvindefodbold, så jeg har ikke lyst til at skulle prøve at udtale mig om noget som helst. Det vil jeg lade eksperterne gøre. Du får det lyde som om, jeg er ekspert på mandlig fodbold. Det er jeg heller ikke. Men vi gør det for vibes. Og jeg vil faktisk også sige, lige apropos det, vi kommer legit til at køre ren vibes, det her. Det er så ikke noget. Lad være med at sådan tro, at Kraus, du fatter ikke noget om fodbold. Hvorfor fanden ser du det der hold der? Prøv her. Vi hygger os med det, og vi får det bedste ud af det, okay? Så lad være med at tage det alt for alvorligt. Det er bare et fucking Team of the Year til FIFA. Kom nu lidt. Så ja, vi starter selvfølgelig med en keeper, og der må jeg bare sige, der er nogle få ombud. For mig hedder det Alisson, det hedder Ter Stegen, og det er nok også det. Og nu snakker jeg igen ud fra, jamen det er simpelthen fordi det er det jeg har set. Jeg har ikke set Bundesligaen, jeg har også set Serie A, men det er begrænset hvad jeg har set. Så igen, det er også det der ligesom gør at jeg ikke er kvalificeret til at udtale mig om det her, fordi det er primært kun Premier League jeg sådan rigtigt ser week in, week out. Så igen, jeg skal prøve at gøre mig klog på noget jeg ikke falder en skid om, og det plejer aldrig at ende godt hos folk derude. Jeg må dog sige, Alisson, han skal have den keeperpost, og så er den ligesom lukket, der er ikke mere at komme efter der. Men noget der til gengæld er at komme efter, det er rigtig gode deals fra dagens sponsor på videoen her, Eneba.com, som selvfølgelig er fast sponsor. Her på en shoutout til dem, og det er dem, det lige skal dreje sig om lige nu, fordi som I kan se på skærmen her, Eneba.com er en hjemmeside, hvor du kan købe basically alt, du mangler til spil. Om det er til PlayStation, Xbox, PC, you name it, de har det derinde, no problem. Så tjek dem altid ud. Det er altid godt af. Hvis der er et eller andet, jeg står og mangler, igen, om jeg skal købe, altså PlayStation Network, altså PlayStation Store, hvad hedder de her kort her, de her gift cards her, om jeg skal købe PlayStation Plus Membership, om jeg skal købe et eller andet til et spil, om jeg skal købe et spil generelt, så er Eneba altid det første sted, jeg går ind og kigger, for det er oftest dem, der har de bedste deals. Der er en masse vælgemænd, som I kan se heroppe, det er bare at finde det, I står og mangler. Og som jeg siger, tjek det ud altid for en god skyld, inden I handler andre steder, fordi det er ofte dem, der har de bedste priser på det. Og så er det selvfølgelig også 100% legit. Jeg kan ikke altså understrege det nok. Jeg kunne aldrig drømme om at reklamere for noget, som ikke er legit. Og hvis der er nogen som helst problemer med det, mens I handler derinde, så skriv til mig, så tager jeg kontakt til dem, og så skal vi nok få det løst. Men jeg har selv handlet den mange gange før, og jeg har fået mine produkter sådan der, så det kan på det stærkeste anbefales. Men ja, det var sådan set bare det. Lad os hoppe tilbage til det, det selvfølgelig handler om. Forsvaret til gengæld. Lad os prøve at kigge på nogle af dem, der er nomineret. Vi har for eksempel spillere som Saliba, Trent, Van Dijk. Alle sammen gode bud. Frimpong har gjort det fantastisk nede i Leverkusen. Både sidste sæson, men har også bare fortsat det den her sæson. Hvilket altså, er taget til endnu nye højder. Det er det samme med Grimaldo. Ikke for sjov, at Leverkusen ligger, som de gør. Det er blandt andet på grund af deres to vanvittige backs. Jeg synes folk som Di Marco for eksempel har virkelig slået igennem de indre også imponerende. Og hold da kæft, der er vanvittigt mange, der er nomineret. Hold da op, selv Gaia, hvordan fanden udtaler det, jeg har intet at sige om ham. Lad os i stedet for prøve at holde fokus på nogle af dem, jeg måske ved lidt mere om. Jeg synes for eksempel, en Trent er oplagt at smide ind. På den anden side, du kan forsvare en Frimpong, men jeg tror, jeg gør det sådan her. Jeg siger Trent, og jeg siger alligevel Van Dijk. Jeg synes, han har været god den her sæson. Men det er selvfølgelig for hele året. Den er lidt svær. Det kunne være nogle af de to. De Marco kunne man også godt smide ind. Ellers så synes jeg, Theo Hernandez, godt bud også. Jeg tror igen, vi kører på vibes. Vi siger, Sivi Saliba, eller Sivi Ruben Dias, det er mellem de to. Ved du hvad, vi gør det sådan her. Ud med Van Dijk. Vi har allerede rigeligt Liverpool representation. De skal ikke tro, det er noget. Vi smider sgu en Frimpong ind for vibesens skyld. Vi smider en Ruben Dias ind. Vi smider en Saliba ind. Okay, vi gør det totalt mixed det her. Okay, der er ikke nogen liga her, der skal tro, de er bedre end andre. Så, selvom jeg har fire spillere fra samme liga allerede.
Okay, shish, lad os komme videre. Midtbanen, den synes jeg gengæld er rigtig svær, for der er faktisk rigtig mange gode ombud. Det ser jeg også lidt med forsvaret, men specielt på midtbanen er der rigtig, rigtig mange. Der er også bare mange nominerede. Prøv lige at se, hold da kæft, mand. Okay, nå, hvor skal vi starte? Valverde har haft et godt år. Jeg synes, Bellingham er, han er nærmest for oplagt at smide på, er han ikke? Han burde nærmest komme på. Hvem har vi ellers? Vi har selvfølgelig spillere som Declan Rice, måske også vandt selvfølgelig et europæisk trofæ med West Ham, må man ikke glemme. De Bruyne har været for meget skadet i sæson, og det er jeg glad for, fordi så er der en plads, der var åben. Fordi havde han ikke været skadet, så havde han været nærmest den første, jeg har smidt på. Det vil sige, at der er en anden plads, der faktisk er åben. Det er jo ret interessant. Jeg synes, Rodri skal på. Kæmpe, kæmpe, kæmpe chef for Manchester City. Og er jo så også bare matchvinder i Champions League-finalen. Det synes jeg også er rimelig. Altså, så er man rimelig godt med i hvert fald. Jeg synes, spillere som Wirtz, Musiala, hvis man skal blive med at kigge på Bundesligaen, også er rigtig, rigtig gode bud. Men vi har endnu ikke fået noget Real Madrid ind. Eller La Liga generelt for den sags skyld, men Real Madrid i forhold til hvor godt et år de har haft, burde de nærmest også få en spiller på. Men hvem? hvem skulle man smide ind her? Så skulle det nærmest være en Bellingham. Vi smider en Jude Bellingham ind, og så mangler vi kun én midtbanespiller. Én midtbanespiller. Og hvem kunne det være? Jeg havde Barella på, for var det sidste år eller et par år siden. Musiala igen, måske. Fabian Wirtz, måske. Den er lidt svær. Måske jeg lige skulle vente. Kan man gå op til angriberne først? Kan vi tage en striker? Kan vi lige kigge på det først, så tager vi den derfra. Se, nu! Okay. Jeg ved godt, at vi sagde, der var mange bud om forsvaret. Jeg ved godt, at jeg sagde, at der var endnu flere end budet på midtbanen. Men okay, der er vanvittigt mange, når det kommer til, Team of the Year. Så Ja. Hvad tager vi? Lad os prøve lige at kigge nogle af dem igennem. Så der er selvfølgelig Messi. Svær at komme udenom, når han så selv vandt VM i starten af året. Men sorry to say, det er så også det. Det er jo basically også det. Altså, så lidt tamt over i PSG, og ja, han har gjort det godt i Inter Miami. Wow, what a surprise. Han spiller mod folk, der er langt under hans niveau. Og det er lidt det samme, jeg har med Ronaldo, som ikke engang havde et godt VM. Altså, Ronaldo skal ikke nærme sig til Team of the Year. Jeg synes egentlig, at Messi, han skal på. Sådan umiddelbart i hvert fald. Så lad os lige prøve at holde os til nogle af de andre. Osimhen for eksempel, vanvittigt god, men har bare ikke kommet i gang i den her sæson. Overhovedet har haft nogle gode øjeblikke, men Napoli generelt ligger jo ikke særlig godt. Salah er vanvittigt oplagt. Haaland, vanvittigt oplagt. Men den er også svær. Jeg synes for eksempel, at en som Harry Kane nærmest også fortjener at komme på. Det er også bare synd det der med, at Osimhen og Kvaratskhelia ikke har haft et sådan godt anden halvdel af år, som lidt trækker dem ned, men på den anden side, så er det jo bare. Jeg har lyst til, at vi lige prøver noget hurtigt. Hvis vi nu lige smider en Mohamed Salah ind, hvis jeg kunne få lov til det, tak, så smider vi en Harry Kane ind, og Holland. Som umiddelbart. Og så prøver vi at kigge på dem og siger, okay, hvad kunne man skifte ud i stedet for? Jamen, hvis man skulle have en anden på en Salah, så skulle det være Saka for eksempel. Son har jo fået en rigtig god anden halvdel af året. Generelt under Ange har han været sindssyg. Skulle man kigge andre steder hen? For eksempel igen Osimhen. Måske en Kvaratskhelia. Synes egentlig også en Vinicius Junior. Kubo for eksempel er gode bud. Vi holder på det her for nu. Så tager vi midtbanen. Vi mangler den sidste midtbanespiller. Vi har fået Bellingham på, det er vigtigt. Valverde kunne man smide på. Men hvem er der ellers? Musiala, igen, er jeg stor fan af. Kevin De Bruyne kunne man godt. Ødegaard, Declan Rice. Hvem tager vi? Hvem får den? Hvilke liga har vi? Vi har Bundesliga, vi har Premier League, vi har La Liga. Så skulle man være lidt fræk og tage en spiller, der ikke er fra nogen af de liga. Ja, det kunne man godt. Det kunne man godt, men who the fuck skulle det være? Skulle det være Barella? I don't know. Chiesa? I don't know. Rabiot? Nej, synes jeg heller ikke. Milinkovic-Savic skiftet til Saudi-Arabien, så er du bare instantly ikke sådan overhovedet overraskende hos mig. Sorry to say. Den er svær. Den synes jeg er rigtig, rigtig svær. Igen også fordi jeg blev med at kigge på angreber sådan lidt. Hvem kunne vi realistisk skifte ud? Det skulle være Salah. Salah havde været den første spiller af de her tre, jeg havde taget ud. Hvis det endelig var, og hvem havde så fortjent den i stedet for, hvem havde egentlig fået den, hvis Salah var taget ud? Måske Messi, måske Osimhen,
Kubo, Vinicius, jeg tror faktisk Vini. Jeg tror faktisk Vini havde været mit første på, hvis jeg havde taget Salah ud. God damn. God damn. Hvad gør vi? Hvad gør vi, boys? Vi holder på den her. Fuck it. Nu tager jeg en beslutning. Og så tager vi en midtbane. Og hvem bliver det? Okay, ved du hvad? Fuck it. Vi gør det. Jamal Musiala. Let's fucking go. Og så ender vi altså med at have, hvad? Hvor mange er det så? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Premier League spillere. Oh my days. Ja, og man kan sige, at den ene af dem her, han spillede halvdelen af året i Premier League. Fuck sake. Okay, det er meget Premier League heavy. Meget Premier League heavy. Vi har så også 1, 2, 3, 4 Bundesliga-spillere. Wait, er resten? Er det Bundesliga og Premier League kun? Ja, det er kraftedme. Nej, vi har en fra La Liga. Vent lidt, så er jeg talt forkert. Okay. Kun 3 fra Bundesligaen. Og så Bellingham der selvfølgelig fra La Liga, men som også spillede halvdelen af året i Bundesligaen. Ja, okay. Fuldstændig crazy, og jeg er klar til at blive fuldstændig hakket ned i kommentarfeltet. Jeg kan lige så godt sige, som det er, mine damer og herrer. Jeg er ikke fodboldekspert, så lad være med at tage det alt for alvorligt. Tag lige den her afstemning med et lille gran salt, og ja, så er vi også videre. Okay, vi er videre. Der er en grund til, der er en grund til, at jeg ikke sådan rigtig sådan er fodboldekspert, men på den anden side, jeg har et podcast, hvor vi snakker fodbold hver uge. Ja, okay, det er lidt skidt, men sådan er det, men der var jeg jo stadig nødt til at se med her. Jeg håber ikke, at jeg så smadrer jeres skærm alt for meget i frustration over, hvor fuldstændig hul i hovedet nogle af mine valg er. Men sådan er det. Der er ikke så meget andet at komme efter. Vi gjorde det på ren vibes, og prøv at høre. Vibes er ofte det bedste bare at gå ud fra. Så jeg skal ikke bare lukke den der og sige, at det var det for den video, men dermed her. Kæmpe fornøjelse som altid, selvfølgelig som med. Så stor pris på det, og så er der ikke at sige en tak for smad. Vi ses selvfølgelig i næste video. Peace out.